Det er det, jeg er helt vild med den der. Ah, det er jeg også. Det hvor er den bare guddommelig. Ja, yeah. Er der lommer i? Nej. Prøv lige at høre. Vi skal lige se. Det er en svingkjole. Det er det. Med en lille boleo. Og så tingbælte. Prøv at vende om. Hold nu op, hvor er den vidunderlig. Hvad er det for noget stof? Det er noget bomuld med en lille smule elastan i. Ja. Ikke vi har givet den en lille strygning. Var det slemt at stryge? Nej. Nej. Overhovedet ikke. Ja, det var godt. Overhovedet ikke. Hvor er du bare lækse i den. Jeg er helt vild. Og man kunne jo sagtens have skørt ind under. Jeg overvejede skørt ind under, for at I kunne se det. Ja. Den er så flot. Yeah. Ja. Hvad størrelse har du på? Jeg har en 46 på. En 46? En 18. Vi har fået den op til 48. Ja. Yeah. Prøv lige at vende den om en gang. Jeg skal lige se bagfra. Du ser altså også sød ud inde bagfra. Jeg, den vinder absolut, når den kommer på. I love it. Ja. I love it. Ja. Yeah. Jeg kan ikke huske, om den er lavet på hjemmesiden endnu, men ellers så bliver den der. Den er så flot. Den er så fin. Ja. Vi ses hos Lille Malene. Det gør vi. Ja. Hej. Hej.